Hej og rigtig god fredag, hvis du ser med nu her, hvor videoen den er netop opdateret på YouTube. I dag der skal det handle en lille smule om strømper, og det skal særligt handle om den her sweet tomato heel. Men det her, det gælder altså også, hvis du strikker en almindelig timeglas heel, den der også bliver kaldt boomerang heel, eller en afterthought heel. Altså en bondehæl, tror jeg den bliver kaldt på dansk, er det gør den. Det gælder ikke, hvis du strikker en sok med kile. Altså sådan en god, og nu lyder det måske lidt, en god gammeldags sok. Altså sokker, sådan som vi har strikket dem hele tiden. Det gælder mere de her nye, moderne konstruktioner, sådan som sweet tomato heel, bondehælen, timeglashælen, boomeranghælen, afterthought. Altså alle de her, hvor der kun er lavet vendepinden heromme for at formgive hælen. Rikke, hun har sendt mig det her billede her via Instagram. Og Rikke, hun har faktisk strikket de her fra mit online strømpekursus med, hvad hedder det, med sådan nogle små futletter her, strikket fra tåen af og op, og med tre forskellige hæletyper. Og Rikke, hun har ligesom jeg en høj vrist, en lidt bred fod. Og alligevel så kniber det lidt for hende at passe den her sok på. Og så spørger hun mig, hvad skal jeg gøre, Charlotte? Hvad kan jeg gøre for, at den her hæl her, den passer bedre? Og det er jo sådan, ligesom med kroppe, så er fødder og ben også bare forskellige. Jeg skal selv have flere masker omkring mit ben, hvis jeg strikker sokkerne længere. Lige her sådan efterår, forår, der kan jeg rigtig godt i de her små ankelsokker. Og så når det bliver vinter, man får støvler på, så kan jeg bedre lide, at sokkerne de bliver lidt længere. Man kan godt lide de her små her, der bare lige passer ned i skoen. Hvad hedder det? Noget af det, man kan gøre, det er, at lige før man strikker hælen, eller altså uanset man kommer fra tåen af og op, eller man kommer op fra og ned, det er det samme, der er gældende. Jeg strikker hertil, så skal jeg til at strikke, hælen, og hælen den er jo strikket. Den har vi liggende lige her, så man kan se, hvor mange kiler, der ligesom er brugt til at vende den. Men før man når til at strikke hæl, for Rikkes vedkommende, i forhold til det her billede, som du lige ser her, så anbefaler jeg at slå et sted, eller få sådan øge her, altså tage nogle udtagninger med flere masker lige her, hvor hælen den skal være. Så at på omgangen, inden hun skal til at lave hæl, så tager hun lige ud på hele omgangen, sådan med 4-6 masker jævnt fordelt rundt på omgangen. Og så strikker hun stadigvæk hæl over, over 2/3 af sokken her, hvis det er sweet tomato, hvis det nu var en timeglas eller boomerang eller afterthought heel, så så skulle det bare være over halvdelen af maskerne, men sweet tomato går lidt længere om. Så der har man delt sokken op i tre dele, og så bliver hælen strikket over de 2/3. Og når hun så er færdig med at strikke hælen, så er der jo i hvert fald til den her opskrift tre omgange at gøre med. På første omgang, efter hun har strikket hælen, så skal Rikke igen tage de her 4-6 masker ind, jævnt fordelt. Sådan så det kun lige er på det her lille stykke her, hvor problematikken med, at det strammede, den er der. Og selvom det ser ud som om, det kun strammer hen over foden, så er det altså en spænding, der foregår hele vejen rundt om foden. Og derfor så anbefaler jeg, at de her masker her, de bliver taget ud jævnt fordelt lige før hælen, og lige efter hælen, der bliver de taget ind igen. Sådan så det bare lige er hen over der, hvor vristen den er højest, hvor spændingen den er størst, mens vi strikker hælen. Det er ligesom der, at problematikken den ligger, for når man kigger på resten af sokken på billedet her, så sidder sokken jo super fint på foden. Så det ville være synd, at det var sådan en, der posede og sjaskede. Den problematik kan man løbe ind i, særligt hvis man er gravid og har meget vand i benene, eller hvis man generelt bare har en tendens til at få vand i fødderne, eller fødderne bliver lidt hævet sidst på dagen, så kan det være en god ting. Jeg passer forskellige typer strømper, om det er sommer eller det er vinter. Fordi om sommeren, der har mine ben faktisk, hvis jeg får det varmt, så har mine ben det med at hæve sig lidt op sidst på dagen. Det sker slet ikke for mig om vinteren, fordi der har jeg det så åbenlyst aldrig for varmt. Men det er i hvert fald sådan et lille tip herfra. Indimellem så er det jo sådan, at jeg får nogle dejlige beskeder på enten Facebook, i mailen eller på Instagram, som jeg laver om til en lille video her, for jeg tænker,
at det er et svar, der vil gavne alle. I dag der har jeg ikke ligefrem pindene fremme eller noget som helst, så der har jeg bare sat mig i min sofa med en god kop kaffe og lige svaret på det her spørgsmål. Og så vil jeg jo bare slutte af med at sige rigtig god fredag, rigtig god weekend. Og hvis du ser den på en hvilken som helst anden dag, så har rigtig, rigtig god dag. Tusind tak, fordi du følger med her på min kanal, hvor der jo er nye strikkevideoer hver fredag. Nogle gange 2 videoer i ugen, nogle gange 3 videoer i ugen, men for det meste så er der bare en enkelt video hver fredag. Og så kan det jo glippe en gang imellem, men det er ikke særligt tit, det glipper her. Jeg prøver på at svare på så mange af de gode spørgsmål, jeg får som overhovedet muligt, sådan så at videoerne det lige netop er relevante for dig, der følger med her. Ha' det rigtig godt. Vi strikkes ved. Hej hej.